Alle elever er meget koncentreret og spændte på de kommende timers undervisning og rejse. De er også bevidste om sikkerhed. Det kan man se i titlen. Den skønne og meget kloge lærer instruerer de 16 elever i hvordan de søger år. Her er de to væsker, som vi vil blande sammen. Det er eddikesyre og alkohol. De danner en ester ved en kondensationsreaktion. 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 Her ser vi forsøgsopstillingen. Vi har ingen idé om, hvad der sker her. Er de inde i overkrop? Temperaturen skal være høj for reaktionen. Temperaturen her er helt rigtig nu. Det skal jo være varmt, før det virker. Sangen holder helt korrekt på takten, så der ikke slipper noget ud. Nu sker det! Sådan her skal man ikke gøre det, så selvfølgelig gør sangen det. Vi rettesætter ham og gør det rigtigt i stedet for.